Ja, hej og velkommen til en af Gøggers julevideoer. Det er en videoserie, vi har lavet, hvor vi kigger på aktuelle foto- og videoprodukter her i slutningen af 2021, op til jul og nytår. Og lige nu har vi besøg af Henrik Heise fra Fokus Nordic, og vi skal snakke Samyang. Det skal Og du har lavet et imponerende line op her foran. Velkommen ja. til. Tak. Tak fordi I måtte komme. Det er dejligt at besøge jer der. Ja. Ja. Der sker helt del med Samyang, ikke? Altså, jeg husker Samyang tilbage som sådan nogle ret... Lidt snævre, der så til mange øh, øh, fastfokus, eller hvad hedder det? Ikke ja, autofokus, manuel Helt manuelle, manuel fuldstændigt. Fuldstændig, ja, er, ja. og ja, så var det det, det. Ja. Og der så, det. Ja, og så inden vi har nået at blink, så er der gået øh, 50 år. Ja. <laughs> De har 50 års... <laughs> nej, okay. <laughs> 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 jo, det du, okay. er, du er jo ikke 50. Nej, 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 Faktisk er det i år... Jeg har de 50 års fødselsdag? Ja, så er Æm, det og, øh, ja. Og der er rigtigt, der er sket meget. Ja. Æ, fra at gå for, for 100% manuelle objektiver, øh, så har man udviklet øh, en autofokus line mm. øh, og man har udviklet øh, flere serier inden for videoobjektiver, senere objektiver. Ja. -objektiver ikke? Helt op faktisk i high-end-objektiver. Ja. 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 Mm. Så, så jeg tænkte at få lidt øh, overblik ja. over serierne, sådan helt enkelt, men, men, okay. men, men jeg vil selvfølgelig umiddelbart også lige vise... Nyhederne ja. og så har jeg en lille teaser hvad der sker næste år som, Hvordan, som, øh, yes. som, på som på også derude. er interessant ja, ja. Øhm, ja. Øh, det vi har her det repræsenterer noget af autofokuslinjen som vi har herover mm. så har vi øh, vores VDSLR som er sådan en, et fotoobjektiv man har gjort til et videoobjektiv ja. og så øh, rigtig øh, hardcore sindeobjektiver ja. øhm, hvis vi starter og faktisk er hele line det er øh, 98 forskellige objektiver. Yes, <laughs> mange varianter, men det måtte jeg ja. ikke tage med i dag. Nej, det kan det jeg ikke huske dig regne med. Ja, vi øhm, med. Men hvis vi øh, hvis vi starter i autofokuseringen øh, ja. og vi kigger på præsentationen, mm. så øh, så har vi øh, 19 forskellige autofokusobjektiver. objektiver. Det er, primært er det til øh, Sony E ja. øh, fuldframe objektiver. Uh, men vi har også en, en 14 og en 85 mm til uh, til Canon EF uh, og til Nikon. Ja. Uh, og så som noget helt nyt, uh, så er vi også nu uh, begynder vi med autofokus-objektiver til Fuji X. Okay, ja, yes. Nyt ting. Uh, hvis Den første jeg viser det er samyangs første zoom AF objektiv. Ja, faktisk i det hele taget deres første zoom-objektiv. De har kun lavet primes ja. øh, faste brandviler. Men her er den første øh, zoom, som er en 24-70mm blind 2.8. Og man kan sige, at der findes saftsus med mange 24 70 -er derude. Ja. Øh, så hvad hva, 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 hva er det nu? Da de startede med at udvikle den her, der havde de tænkt at lave en 24 70 i VDSLR. Mm. VDSLR er den her serie. Og det, der kendetegner et VDSLR-objektiv, det er, at man øh, øh, at man har placeringen af blinderingen og fokuseringsringen nøjagtigt det samme sted. Øh, og det gør, at når det, hvis det sidder i et øh, fokuspullerack, øh, så når man skifter brændvidde, så skal man ikke skifte og indstillinger. Det hele Nej. Den. Blinden er altid trinløs på et VDSLR-objektiv. Det skal mm. det være, når du kører med video. Ja. Uh, man har en lidt læ længere og lidt blødere fokusvandring igen ja. uh, til, til video. Og det og er jo ikke så sjovt, at eller de her riller sidder på siden, for det er til dem, der ikke kender follow-focus-systemet, ja. ja. kan ja. Det? ja. Ja, gearing som man faktisk ja. kalder det, som ja. er bygget direkte ind i, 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 i objektivet. Ja. Så de har en funktion? Ja, ja. og det findes i, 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 i de populære faste brændhviler mm -hmm. uh, uh, i dag, uh, men har ikke været der i Zoom og det, det var man på vej til at lave nu, altså en 2470 VDSLR. Men så sker der jo rigtig meget på kamerafronten i øjeblikket. Ja. Og igen her, der er uh, hovedbudskab i dag, det er vel hybrid, ikke? Det må man altså de blive. de, de det skal kunne både kunne lave de flotte stillbilleder, men uh, men der er flere og flere krav til til video. Til video, ja. Ja. Så derfor har man lavet en en blanding af et autofokusobjektiv og et VDSLR videoobjektiv. Ja. Uh, og som man ser det her, så ligner det jo et. et, et ja, det skal også lige et almindeligt. Et, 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 et fuldstændig almindeligt. Og mm. det er det også ja. til fotobro. Mm. Øh, om på siden om hvis man kan se det, så har man øh, en custom-knap, ja. hvor man øh, hvad hedder det, øh, kan vælge, om man, om man bruger fokuseringsringen som fokusering ja. eller som trinlysblinde. Okay. Så simpelthen mm. bare ved at svifte hernede, så kan man øh, lave an... den her om direkte om til en trinløs trinlysblinde. Ja. Og så igen, når man kører fokusering, jamen, så er der den her lidt længere fokusvandring ja. til, til, til video. Til kører ja. man stil, så har du en lynhurtig autofokus. Mm. Øhm, den er optisk lavet i en kvalitet, der kan matche øh, de højlydende Sony-kameraer a 1eren ja. A9, A74 osv. Og, mm. øhm, og hvis vi kigger på lige kort på præsentationen igen, så kommer den. I to kit. Den kommer som en 24 eller som et 24-70'er sindekit. Okay. Hvor, hvor den bliver leveret med, med en tripod mount, med nogle rails i, med en gearing, man sætter udenpå, så man har de her takker, ja. og et follow-fokus-system. Okay. Um, så er det som, en rimelig færdig løsning. Som en rimelig færdig løsning, ja. hvis du vil have det over på, på et sinde, eller hvis du vil have det stående som som et video setup. Ja. Øhm, objektivet har øhm, har også det her parfokal, som gør at, øh, at øh, du kan fokusere samtidig med at du zoomer. Ja. Øh, tingene følges ad. Ja. Øh, motivet ændres ikke når du zoomer. Altså der er ingen focus breathing. Nej. Mm. Øh, så, så alle de her must have i et videoobjektiv øh, Følger med i den der Er parten. der med den Er der med den her? Ja. Øh, og øh, vi når allerede at få den. Øh, i år, ja. så, så den her kan man øh, ønske sig Ja, den er ny i det her øjeblik, hvor vi står og taler. Jeg er ikke sikker på, at den er i webshop, men jeg tror, når I sidder og ser det derude, ja. så vi kunne øh, klikke ind og se øh, og læse mere om det her objektiv. Jeg kan afsløre allerede nu, at den koster 6.698 kroner inklusiv moms. Ja, så også så ret, ret, ret prisaggressivt, pris. kan man ja. sige. Ikke? Ja. Så ja. Spændende og mulighed for at få den i år. Lige præcis. Ja, dejligt. I, uh, i autofokuseringen der kører vi uh, vores lystærke serie, som er den vi har her, som er en 50, en 35 og en 85. Mm. Uh, 50'erne, uh, som var den det første autofokusobjektiv, vi, vi kom med, har vi nu lanceret uh, i en ny uh, version 2. Uh, og det, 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 den har vi ventet lidt på. Ja. Det første der kom, der var uh, i dag med de nye kameraer kan den ikke kunne den gamle ikke helt følge med på autofokus. Okay. og øhm, nogen sagde, larmet. <laughs> de <laughs> og det gjorde den nok også. Ja. Så, så vi har fået øh, vi har fået lavet en ny som er blevet markant hurtigere og, og lydløs autofokus, meget lydsvag øh, øh, autofokus. Og hvad blinde var det den? Blærende en 1 1.4. Så igen ja. super lyst mm. øh, og den her den har øh, også fået Igen nogle af de her øh, funktioner til video, det vil sige her er der er også en custom-knap på, mm -hmm. så du kan vælge om fokuseringsringen skal være fokusering eller trinløs blinde. Uh, super, super. Og den har også en en knap hvor du kan uh, låse din fokusering. Ja. Yes. Mm -hmm. um, og så, uh, jeg vil sige så udover den serie vi har her som vi ligesom er den lysstærke blinde 1.4, så har vi også en hel serie uh, af nogle vi kalder tiny, som er 1,8. Øh, blinde op øh, faste brandvidder ja. men i ekstrem kompakthed, ja. øh, så, så man kan til... til Sony, ja, Sony. ja. ja. så øh. og så øh, som endnu en nyhed, øh, så har vi så fået øh, den lille fikse her, som er Samyangs første øh, AF objektiv til øh, til Fuji. Ja. Øh futifolge har traditionelt købt en del af øh, 12 og og 10 mm. Er det ikke en 10 mm der også Er, er det, det er en 12 og en 14, og en 14 som, som er, er sådan, og, så, ja. og så har vi jo også 8 mm, som ja, er rigtig sjovt, ja. ja. Men de har været i noget manuelt fokus. Det har alt sammen været manuelt. Ja. Uh, men nu uh, nu er den her ja. i uh, i uh, i autofokus. Uh, blind 2. Bind 200, Ja. Uh, og som man kan se, uh, ekstremt kompakt. Ja. Men uh, begynder nu også at ændre designet lidt på uh, på, på Samyang, og der, der mm. bliver mere black finish den her ja. lidt matte, øh, som passer super godt blandt andet til, til, til fuji ja. ja. Og øh, vi jo julemør, så den ja. og, måske også er kommet med en jul. Ej, det gør også. den. Den kommer her i, i december måned. God. Den er der allerede nu til Sony E. Ja. Æ, samme størrelse, samme de design og det hele, ja. ikke? Og jeg kan lige nævne priserne. Til Fuji'en, der vil den koste 3.250 kroner, inklusive moms. Og til Sony'en 2.750 kroner. Ja. Yes. Øhm, når vi så er over i øh, i videoobjektiverne, så går man fra VDSLR, som vi har her, ja. over i den serie, der hedder Scene. Øh, og der har vi ligesom Scene, Scene Classic og Scene CF. Ja. Sin klassik, det er langt hen ad vejen et VDSLR, som er blevet havset i det her metal. Øh, hvor man får robustheden, øh, man får endnu mere og længere fokusvandring, ja. altså hvor man kan gøre det endnu blødere. Mm. Um, alle i serien har igen placeret blinde og, og fokuseringsring det samme sted, så det passer, når du har det i noget fokus. Mm. Um, de har den samme størrelse. Ja. Øh, og her kan man få det i, i alle de populære mount, altså i PL og EF, øh, Sony E, ja. MFT. Mm. Øhm, og kommer ja. også i nogle kit? Kommer også i kit. Hver ja. gang øh, man køber, eller ikke hver gang, men hvis man køber fire objektiver, så er der en øh, stor hardcase, som er lavet til dem, der følger med ja. øh, uden beregning. Ja, så husk og at så det, vil ja. I er, i er markedet for det. Ja. Og så øh, fra et side siden øh, lancerede vi så også cf line open. Ja. Som, øh, hvor, hvor der er sket noget rent optisk. Altså, de kan håndtere både 4K, 6K, 8K-kameraerne. Øhm, øh, de blev lavet mindre, så de er 95 øh, i diameter ja. i stedet for 114. Øh, det er der mange, der er glade for. Du kan bruge nogle øh, variable ND-filtre og ja. Ja. click-on-filtre lidt, lidt, lidt nemmere. Ja. Det er lige før, man kan se, når man ser ned på, at coding, jeg er også ændret en lille smule. Den er, den er ændret ja. i koden, helt klart. Ja. Ja. Så det er et, et helt andet objektiv. Ja. CF'et står for carbon fiber, og det er fordi den har indbygget, altså den, en del af det er lavet i er det carbon en fiber. Det er sådan lidt det er lidt og fås i uh, i faste brændvidder ned fra 16 uh, mm op til uh, 85 mm. Ja. Hvis vi så lige går over på uh, præsentationen igen, så det jeg bare lige vil tise lidt med. Mm. Det er at vi i det nye år kommer med endnu en serie cineobjektiver, som bliver storebroren til cf som ja. vi kommer til at kalde Meister. Det er den ene. Og så kommer vi også med det første full-frame anamorfiske objektiv i Cine-serien. Og det er den 50 mm, vi ser? Ja. Ude til højre? Ja. ja. Det her, det er øh, øh, Meister-serien, som kommer i, øh, i 35, 50 og 85 til at starte med. Og jeg ved på, at der også kommer en 24 mm. Men de her tre starter de med. Og her vi, det, det er lidt begrænset, hvad vi ved endnu nu øh, om det, men det er klart, det er, det er igen endnu mere optisk forbedret. Ja. Øh, det er et lidt andet design, hvor hele topringen deroppe er lavet af titanium, altså for at gøre det virkelig ja. virkelig robust. Um, så det er sådan en, en, en overbygning. det er ah, en, det, det, det øh, en, en helt anden og serie, lille, og, der, ja. og en helt anden prisklasse. Ja. Uh, ja. Uh, det er hvor hvor, uh, hvor man op og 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 sammenligner med uh, uh, hvad hedder det Seic CP3'er uh, Supreme serien. Ja. Uh, uh, og også nogle af Cook uh, serien. Ja. Så virkelig uh, toppen altså, af toppen. Ja. ja. De er uh, hvad hedder det uh, de er ikke prissat Uh, men hvis jeg skulle tise, vil jeg tro, de kommer til at ligge uh, plus-minus omkring 50.000 kroner. Ja. Det er en, en tredjedel af, hvad, hvad, hvad objektiver ligger til i, i den klasse, ja. de kommer med her. Ja. Det, der er interessant, det er, at i uh, PL-serien, som kommer, mm. der, har du, uh, der kan du hive metadata ud af objektiverne. Okay. Uh, og metadata kan fx bare være noget, som som, uh, som uh, blinde, brandvide, fokuseringsafstand, uh, og det er ret væsentligt uh, for den der sidder uh, og redigerer altså i post production at du kan hente det her ind direkte uh, i, i videooptagelsen, ja. eller i scene, og Det kan man gøre frame by frame. Uh, så Hvordan ophøres de data? For der var ikke nogen kontakt i. Uh, der, er en, uh, der er en, kontakt, og så er der, uh, og så er der en lille udgang med et kabel. Ja. Ja, så det er virkeligt mange yes. uh, Men uh, de kommer uh, første halvår næste år, og synes ja. jeg er lidt interessant, at man også uh, går ind der. Tak. Hvis vi lige går tilbage til, til præsentationen, så bare lige det sidste, jeg vil vise jer, jamen det er selvfølgelig også den her Bad Boy, uh, som, som igen bliver i sin serien, men hvor man kommer med det første to gange anamorfiske ja. uh, og det, det er ret interessant. Det her det er meget niche, men, men, men Jamen, super populært inde ja. i, i filmen. Man ja. får det her med det her blålige flare. Ja. Øhm, Og øh, også med forskellige mounts. Øh, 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 kommer til at starte med i PL, ja. øh, men jeg er ret sikker på, at det også kommer øh, i andre. Og den ja. første, kommer, er en, en, en 50 mm. Ja. Så. Og det her det bliver, øh, det bliver til Frenchmakerne. Ja. Øh, øh, mit gæt er, at vi kommer til at ligge her omkring øh, 125-150.000 kroner for sådan et objektiv. Ja, ja. Uh, og det er ikke billigt, men Røde. hvis du skal have noget sammenlignet, for eksempel og, og så videre, ja, så er vi oppe og, ja, så kan du er igen. Ja. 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 Så, ja, så det. Men det var bare lige for at vise os udviklingen, ja. at, der, at, der, at der sker noget rigtig, hele tiden. Rigtig spændende. Ja. ja. Super. Så kom vi da godt omkring øh, det gjorde vi. som vi. Ja. Altid. Ja. Og. Øh, så tror jeg bare, at vi, øh, vi lukker den her. Ja, AF'erne er, ja. er oprettet og kan købes på jeres hjemmesider, og det er alle sine, og VDSerne. også. Ja. Øhm, så. Tak fordi du kom forbi. Her tak. Og rigtig god jul. Glædelig jul. Ja. Og også til jer derude, rigtig god jul. Tak fordi I kiggede med, og vi ses igen. Hej.